Nå, hvordan har du det? Jeg har det godt. Hvad var det, der skete? Jeg stopper her og håber, vi må få en dejlig fest sammen alle sammen. Lad os så få noget at spise, ikke? Tag noget. Det er ikke så godt, når man taber noget. Hold! Må jeg interessere dig for min barndomsven? Christian? Så må vi jo have fat i noget tid. Nej. Hvad siger du? Hvad? Fuldstændig lige så syg i hovedet som din far. Du skal sige noget om min familie, er du med? Bror, du er så forrådende. Hvad nu, hvis jeg rejste mig op i stedet for at være sat på rundt dig? Bastian.
Først vil jeg gerne holde en lille tale. Jeg har skrevet 2 taler. En er grøn og en er gul, og du kan selv vælge, hvad for en det skal være. En er grøn, den anden er gul. Jeg vælger den grønne. Den grønne er det interessant valg, må man sige. Det er en slags sandhedstale. Og jeg har valgt at kalde den, når far skulle i bad. Restaurant her, hvor vi sidder og spiser, og jeg kan ikke huske, hvor mange gange min søster Linda, som nu er død, og jeg, vi legede herinde, og jeg kan huske, hvor mange gange hun puttede noget i maden, ud af at gæsterne så det, og så sad der i vores skjul, så begyndte Linda altid at grine, og hun havde jo... Det er klart. Men der skete jo aldrig noget, nej. Det, der viste sig at skulle være meget farligere, det var, når far skulle i bad. Inde på hans kontor først, sjovt nok. Der var lige noget, han skulle ordne først. Og så låste han døren og trak persiennerne ned og tjente noget lys, fint skulle det være. Og så tog han skjorten af og sine bukser, og det skulle vi så også gøre. Og så lagde han os på den grønne briks, som nu er smidt ud, og voldtog os, udnyttede os, seksuelt havde sex med sin kæresmå. Siden da min søster døde, gik det op for mig, at Helge var en meget renlig mand, så tit som han gik i bad. Og jeg tænkte, det ville jeg dele med resten af min familie. Så tak for de mange gode år, og tillykke med det.